Siden 1995 er antallet af medlemmer i Dansk Klatreforbund steget fra ca. 900 til over 4.700. Det er sjovt og lidt hårdt, men det er også en del af hele konceptet. Kent Klein Jessen er 31 år og har klatret siden 2004. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt og en fantastisk måde også at bruge nogle ferier på, fordi man kommer ud og får nogle naturoplevelser, som man ellers ikke vil få herhjemme. Om få dage tager han afsted på isklatrekursus i Norge. Jeg klatrer. Jeg er ikke i super form lige nu, så jeg tager det bare stille og roligt. Jeg skulle nødig blive skadet, inden jeg skal på tur. Det vil være lidt træls. Kurset foregår i Rjukan, som regnes for Nordeuropas bedste sted for isklatring. Jeg vil godt ud og prøve en ny del af klatringen. Det bliver sjovt at komme ud og prøve. Over 170 frosne vandfald og en lang og stabil sæson gør området eftertragtet for klatrere fra hele verden. Det sidste halvandet år har det lidt været et mål for mig. I starten, da jeg klatrede, der var det helt udelukket, at jeg skulle ud i noget, der var så koldt. Men så har man set billeder og film og sådan ting fra nogle ture, så frister det alligevel. I aften klatrer Kent Klein Jessen sammen med sin kæreste, men hun skal ikke med på tur. Jeg synes, det er snart. Men det er jo... Jeg synes, han har fortjent det. Jeg har haft så meget ferie på det sidste, og jeg har været sted sidst. Men der kom vi så på ski, som jeg gerne vil, så det er jo egentlig fair nok, kan man sige. Kent Klein Jessen klatrer for øjeblikket cirka 1 gang om ugen. Og bare få op! Indendørs der er det ikke farligt overhovedet. Altså udenfor er det selvfølgelig noget andet. Hvis man kigger isklatring og bjergbestigning, der er selvfølgelig en anelse mere farligt. Men det kommer meget an på, at man holder sig inden for sine egne grænser, og ikke går derud, hvor man presser sig selv for meget. For så er det uheldigt, de sker.